Hej. Vi er samlet her i dag. Ja, omkring halvballen. For at snakke om emojis. Ja. I forhold til emojis, ikke? Ja. Hvad er jeres yndlings? Altså, det skifter jo lidt. Det kommer jo an på, hvad det er til. Men jeg er ret glad for den der. Ja, med øjnene. Den der, hvor det ikke er helt rundtosset, men dejligt. Og så kan jeg også godt lide den her. Ja, den bruger jeg også meget. Jeg kan godt lide pølsen. Altså lorten. Ja, den og så kan jeg godt lide danse-emojien. Det kan jeg også godt. Jeg har sådan en ting med en af mine venner. Når man synes, at en joke er sjov, så sender vi en taxofon. Okay. Jeg ved. Men det er så kun til ham, så det er sådan en intern emoji. Ja, det er en intern emoji. Ja, men emojis er jo meget intern. Og det er jo derfor, det bliver farligt. Ja, du skal ikke sende aubergine til din bankrådgiver. Nej. Kender ikke, når man skal begynde at sms med nogen, man ikke har sms med før? Ja. Så aflurer man hende. Ja, det er netop. Er det med eller uden emojis? Ja, præcis. Og så bliver man sådan meget lettet. Åh, der kommer en emoji. Ja. Så kan vi begynde at snakke på flere planer. Jeg er stadig lidt i tvivl om kirsebærne. Det kommer an på, hvad du kombinerer den med, ikke? Nå. Ja, altså.